Hej, er du en af årets konfirmander, der skal konfirmeres her til foråret, så kig ind til os, og så lad os inspirere dig med det, vi nu kan finde på af smarte, spændende ting. Det kan være lige fra habiter til det overshirt, jakker, smarte bukser, jeans, skjorter, t-shirt. Kom ind og kig. Som noget nyt i år gør vi det, at vi normalt holder en stor konfirmandaften, men på grund af coronaen har vi egentlig valgt at sige, at vi vil ikke samles alt for mange, så kom ind og book en tid, tag nogle af kammeraterne med, så kom en 4-5-6 stykker af gangen, hvis I har lyst til det, at tage familien med. Og så book en tid om aftenen, så er personalet her, så vil vi selvfølgelig gøre alt for at hjælpe jer på den bedst mulige måde, som vi nu kan. Og det samme vil vi sige, står du og skal til galafest på gymnasiet, skal have den flotte habit på, så kom ind, book en tid, og vi er her selvfølgelig også i åbningstiden, hvis I hellere vil det, men skynd jer at komme, vi er klar. Har I fået lyst til at komme ned og købe konfirmandtøj, så kig ind. De unge mennesker er så klar til at ekspedere jer. Kommer her. Vi ses.